Så ser vi lige på aflevering 1 i dag her i november 24. I skulle aflevere 8 opgaver, og den første opgave det gik ud på at skulle se på nogle grafer, nogle illustrationer, nogle relationer, og så afgøre, om det var en funktion eller ej. Og i første omgang er det jo lidt vigtigt lige at vide, jamen, hvad er en funktion? En funktion, det er punkter i et koordinatsystem, hvor til en x-værdi er højst en y-værdi. Og vi kan også sige, at der er mange flere ting, man kan sige om funktionen, at den kan afbildes, og den kan forklares med noget tekst, og der kan laves en tabel, og der kan være graf. Og vi kan også snakke om, at x er den uafhængige variabel, og y er den afhængige variabel. Men i den her opgave, der gik det bare ud på at afgøre, har vi en funktion, eller har vi ikke en funktion. Hvis vi har en funktion, så betyder det, at når vi tegner, så går den fremad hele tiden. Fordi til en x-værdi må der højst være en y-værdi. Vi går fremad. Den her er en funktion. Det er en tredjegradsfunktion. Hvis vi går herover og skulle tegne den, jamen, så går vi tilbage og frem. Jamen, hvis x den for eksempel er minus 2, så er det 2 y-værdier. Det er ikke en funktion. Det her, det kunne godt ligne en stykvis lineær funktion, men hvis vi står for eksempel ved 2,5, så har vi en y-værdi både her og her, så det er ikke én funktion. Man kunne så sige, at det er 2 funktioner, der ikke har noget med hinanden at gøre. Det her, jamen hvis x er 5, så har vi 2 y-værdier. Det er ikke en funktion, det er en relation, det er en ellipse. Hvis vi kigger på den her, jamen til en x-værdi er det kun en y-værdi, og det punkt der, det er ikke med, det der punkt det er med, det viser de der attributter. Det er en eksponentiel funktion. Det her, det er en andengradsfunktion, der har fået et snit. Til en x-værdi er det kun en y-værdi, så det er også en funktion. En funktion, ikke en funktion, ikke en funktion, ikke en funktion. Og det er en funktion, og det er en funktion. Det var opgave 1, så det var egentlig bare at forklare det. Så var der en opgave 2, hvor vi skulle bestemme forskriften gennem 2 punkter. Og de 2 punkter, de hedder henholdsvis 5,3 og minus 5, minus 3. Den skulle bestemmes ved hjælp af formlerne, hvor vi har a er delta y over delta x, altså de 2 y-værdier trukket fra hinanden, og i samme rækkefølge de 2 x-værdier trukket fra hinanden. Og b er lige med y minus ax. Det er de formler, vi bruger til at bestemme forskriften. Så hvis vi kigger her, jamen vi har en y-værdi, der hedder 3, og vi har en, der hedder minus 3. Altså vi kan godt sige 3 minus minus 3, og 5 minus minus 5. Vi kan også sige minus 3 minus 3, og minus 5 minus 5. Punkterne skal høre sammen. Så nu har vi her taget minus 3 minus 3, minus 5 minus 5. Minus 3 minus 3, det giver minus 6, og hernede får vi minus 10, så dividerer vi. Minus og minus, det går ud med hinanden, så har vi 3/5. B finder jeg ved at tage en af mine y-værdier, nu kan jeg lige så godt tage den positiv, og derfra trække min a-værdi, som var herovre, der er 3/5, gange med den x-værdi, der hørte sammen med den y-værdi, jeg valgte. Og jeg valgte jo y-værdien 3, så det vil sige, at x-værdien må være 5. Så minus 3/5 gange med 5, jeg kan forkorte med 5, så står der 3 minus 3, det giver 0. Så prøver vi at sætte ind, og så sige, jamen nu har vi altså a er 3/5, og b er 0, altså forskriften må være 3/5 x. Vi kan godt sætte den ind i GeoGebra, ved først inde i input og skrive de 2 punkter, og så kan vi så aktivere, og så bestemme, hvad hedder den linje, der går igennem de der 2 punkter. Det er linjestykke, og så får vi at vide, at det hedder minus 5x plus 3y. At man vil jo gerne have det på formlen y er lige med x plus b, så hvis vi stiller os på den og højreklikker, og beder om y er lige med ax plus b, så kommer svaret, at y er 1,67x. Det vil sige, det afrunder til decimaltal. Vi kigger så. Vi kunne også aflæse det. Vi kunne have sagt, at vi har et punkt, og vi har et andet punkt. Jeg kan se, at hvis jeg går 1 hen, så skal jeg gå et eller andet skævt op. Det er ikke så godt. Men hvis jeg går 3 hen, så skal jeg gå 5 op. Altså delta y over delta x, 5/3. Og vi kunne også have lavet en regression. Det var den opgave. Og så var der en opgave 3, hvor jeg skulle tegne en stykvis lineær funktion, der så sådan her ud. Det vil sige, at koordinatsystemet er egentlig delt op i 3. Der hvor x er minus 3, har vi den første graf. Der hvor x ligger imellem minus 3 og 3, som der står i forskriften heroppe, minus 3 og 3, der har jeg den anden graf. Og så endelig har jeg den sidste graf, der hvor x er større end 3. Så vi har et interval her, et interval her og et interval her. Og opgaven er altid bygget op på den måde,
at den første graf, vi har, den ligger i det første interval. Så hvis jeg tegnede den i hånden, så kan jeg sige, at jeg skal gå ned i minus 8 og sætte et kryds. Og så skal jeg gå 1 ud og 2 ned. 1 ud og 2 ned. Så hvis jeg tegner den stiplet, så siger jeg altså ned i minus 8, 1 ud og 2 ned. Jeg laver lige en stiplet linje. Det er graf nummer 1. Den ligger kun i interval nummer 1. Så laver jeg den fuldt optrukken. Nogle gange vil man så sige, at der står mindre end minus 3. Jeg laver lige en åben attribut her. Men så starter den næste så i minus 3. Og der viser det sig, at den faktisk kommer til at ramme præcis det samme sted, nemlig i minus 2. Den hedder 2/3 x. Så den rammer i 0, fordi der står plus 0. Delta y, delta x. Ændrer x sig med 3, skal y ændre sig med 2. Så 3 hen, 2 op, 3 hen, 2 op. Så kan jeg tegne min linje, men den ligger kun i interval 2. Og den sidste, minus 2x plus 8, den rammer i 8. 1 ud, 2 ned, men den ligger kun i interval 3, så jeg kan lige stiple det der, så sige, at den ligger herover. Så resultatet bliver altså sådan et hak op, ned, eller ned, op, ned. Den er aftagende, voksende, aftagende. Så har jeg en funktion til en x-værdi er det højeste en y-værdi. Jeg kan også gå ind i GeoGebra og så skrive hvis, og så betingelserne, og de betingelser vi har her, det vi kan skrive ind, det er dem der står her. Altså det første interval, den skulle være mindre end minus 3, det næste interval, den skulle ligge igennem minus 3 og 3, og det sidste, det skulle være større end 3. Og så skriver jeg så forskrifterne op, efter jeg har skrevet intervallerne. Altså først betingelsen i hvilket interval, og så forskriften på grafen. Og jeg sætter så et komma imellem, og så siger den, vi får det samme billede. Opgave nummer 4, det var at løse 2 ligninger. Vi kigger på den. Nej, den kunne godt drille, og det gjorde den for mange. Der står gange med 3 her. Om tretal står her, eller det står herinde, det kunne principielt være lige meget. Og den her, og der står så gange med minus 4, og der står et minus der. Nu tager vi den her først. Jeg skal gange med 3, og så skal jeg have ændret fortegn, fordi det er en minusparentes. Jeg beholder venstre siden, og så siger jeg 3 gange minus x, det er minus 3x. Minus 2 gange 3, det giver minus 6, og så har jeg plus 6. Og så samler vi x'erne på venstre side, og tallene på højre side. Det vil sige, at vi kan se, minus 3x, det modsatte er at trække 3x fra, det er at lægge 3x til. Så minus 3x ryger over på venstre siden som plus 3x. Minus 12, hvis de skal over på højre siden, det modsatte er minus og plus, så skulle jeg gerne lægge 12 til derover. Rosa. Hvis den skulle derover, så skulle her det gerne stå plus. Hvad var det for noget? Minus 6 plus, der skulle gerne stå plus. Jeg tror, det lige ændrer her til et plus. Så kommer til at stå, det var da dejligt, at de opdagede det nu. Så kommer til at stå 6x er lige med minus 6 og plus 6, de går ud med hinanden, er lige med 12. Og så kommer til at stå 6x er 12, og vi får så, at x bliver 2. Gange med 6 bliver så divideret med 2. Nu skal jeg lige se, om GeoGebra var enig med mig i, at det gerne skulle give 2. Det håber vi da. Vi kigger lige ned til minus 2. Og det var nummer. Hvad er der sket her? Vi tjekker lige GeoGebra. Den giver 2. Hvor var jeg fjollet. Jeg ikke opdaget det før nu. Men det var dejligt. Nu er det opdaget. Den næste ligning, vi tager lige den. Ind i GeoGebra, der skriver vi bare op ind under kas. Eventuelt 3x minus 12 er lige med minus x plus 2 gange 3 plus 6. Og så trykker vi på den her, og så får vi x er lige med 2. Her, vi ganger ind i parentesen. Minus 4 gange 2, det er minus 8. Og minus 4 gange minus x, det giver plus 4x. Vi samler x'erne, og dem samler jeg så på højre siden for at gøre x'erne positiv. Det ved jeg helst af hensyn til uligheder, vi får senere. Så herover har vi minus 4. Og her står der 8 minus 8. Det går ud med hinanden. Så vi har bare minus 4 herover. Her havde vi 4x. Plus 2 bliver til minus 2, når de skal over på højre siden. Og 4 minus 2, det giver 2, så har vi 2x. Vi er gange med 2, så skal vi dividere med 2. Minus 4 divideret med 2, det giver jo så, at x må være minus 2. Så den kører vi lige herover til venstre, så det ser lidt ordentligt ud. Man bør nok lige kigge sine opgaver igennem, før man afleverer. Jytte, det var for dårligt. Igen, jeg kan gå ind i input, eventuelt. Jeg kan også gå ind i kas, og så skrive ligningen
trykke på lighedstegn, som jeg viste, så står der, at den her, den giver så minus 2. Yes, så skulle jeg bestemme skæringspunktet mellem to linjer. Det kan jeg gøre på flere måder. Nogle af jer har misforstået det der og, der stod imellem. Det betyder ikke opløftet i 2x. Så får vi noget, vi så ikke kan regne med. Det der, det er et og-tegn. Jeg har den her ligning, og jeg har den her ligning. Så jeg har altså to linjer, den ene og den anden. Og de to linjer, der står x og y af første grad, jamen hvis jeg tegner dem i et koordinatsystem, så vil de skære hinanden. Så jeg kan isolere y i for eksempel det ene udtryk herover, og så sige, jamen 2y må være 4x minus 4, så er y 2x minus 2. Den værdi kan jeg indsætte på y's plads herover, og så kan jeg bestemme min x-værdi. Nu gør jeg det lidt hurtigt, fordi det tager faktisk lidt længere tid, end jeg regner med. Så får jeg y til at være minus 2x plus y til at være 10, og y er minus 2x plus 10. Jeg kan gå ind og aflæse herover, og så se, at skæringspunktet det er 3,4. Hvis vi sætter dem helt over for hinanden, så kan vi også gøre det, vi så siger, minus 2x bliver til 4x, minus 2 bliver til plus 2, så har vi 12. Jeg gange med 4, så får jeg x til at være 3, og det kan jeg indsætte i udtrykket. Sådan. Meget hurtigt. Vi kan også sætte det ind i kast, ligesom før. Så skal jeg lave en ulighed. En ulighed er principielt præcis det samme som en ligning. Jeg skal bare have et ulighedstegn i stedet for, og så skal jeg huske, hvis jeg ganger eller dividerer med et negativt tal, så skal tegnet vendes. Så jeg regner på den her, x plus 3 ganger ind i parentesen, det giver minus 6 og minus 4x. 5 gange 2, det giver 10, og så har jeg minus 5x. Jeg samler x'erne, her har jeg minus 3x, her har jeg minus 5x, og så ryger de herover, fordi så bliver det positivt, så får jeg venstre siden til at være positiv. Og minus 3 plus 5x, det giver 2x, og de minus 3, de rører over som plus 3, så har jeg 13. Halvdelen af 13, jeg dividerer med 2, er 6,5. Så x er mindre end 6,5, så hvis den skal være mindre end 6,5, så går den tilbage til minus uendeligt og op til 6,5, som jeg ikke kan bruge, så klammen vender væk. GeoGebra siger det samme. Her har jeg valgt at skrive det i input først, og så vælge begynde at skrive løs, så kommer der løsninger, og så viser den op i algebrafeltet, at ligningen her, den giver 13,5, altså 6,5. Vi kunne også have gået ind og så skrevet beregn, altså gå ind i kastværktøjet og skrevet den op, trykke på lighedstegnet, og så kommer det samme. Den næste, den er forholdsvis simpel. Minus 3 bliver plus 3, så har vi 5. Plus 5 bliver minus 5, så har vi 10. Jeg skal dividere med 2, så har vi x større end 2. Det var den. Nu må jeg hellere skynde mig lidt. Så skal vi lave en anvendelse. Jeg får noget at vide om nogle omkostninger, hvor de variable er 2 kroner per kilometer, og de faste er 28.000 kroner. Og på en anden tilbud 2,5 kroner og 20.000. Så jeg kan opstille to ligninger. 2x plus 28.000 skal være mindre end 2x plus 20.000. Dem regner jeg ud på traditionel vis og får 16.000. Den sidste, det var en regression. Den skal jeg lige nå. Vi fik en række data, nogle tal, som vi skulle indsætte. Højde og vægt. Det er ikke at vælge to punkter og så bestemme, hvad hedder linjen, der går igennem de to punkter. Vi skal ind i GeoGebra eller et andet program, og så skrive, hvad er sammenhængen højde og vækst. Det gør jeg i regneark i GeoGebra, og så bagefter, så kommer der automatisk sådan en punktplot, hvor punkterne de bliver lagt ind. Jeg vælger her at markere og går over, og så der, hvor der er et histogram, der vælger jeg så at sige, at jeg skal lave en regression. Jeg kan trykke på den her knap, og så kommer det frem, hvad for en regression skal det være? Jamen det skal være en lineær regression. Det er så den her med 2 decimaler. Så får jeg altså den pæneste linje, den hedder minus 0,97x minus 164,74. Så det vil sige, en højde på 0 cm, altså det er der, hvor den rammer x-aksen ved 0, vil svare til, at man har en vægt på minus 104 gram. Det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre. Modellen viser sig også at være rigtig dårlig, fordi når vi går ind og laver en analyse, vi går ind og trykker på det her analyseknap over ved plottet herover, og så får vi så at vide, at forklaringsgraden er 24,14. 24% af punkterne kan forklares med den her. Så står der så, hvad hvis vægten hvis man er 180 cm høj, det kan jeg sætte ind. Jeg kan også sætte 180 ind i forskriften, så skulle jeg veje cirka 70 kg. Og hvad så hvis jeg har en vægt på 60 kg, hvor høj er jeg så? Så kan jeg lige løse den ligning, den skal være 60.